Wie kam der Herr Punkt ins Gefühl? Okay. Holy Kiff, weil du wieder weißt, ob du für nur Tricks regelst. Also, du gehst. Geld ums Geld. Holy nu kæft, altså.
så let. Nej, for tiden er jo ikke gået, vel? Hold kæft, for det vildt, mand.
Ej, det er farligt at gøre, der er ikke så meget at sige. Det skal ikke ske, men jeg synes, han er god, der er ikke så meget at sige. Nej, ja, det er godt spørgsmål. Hvor er det ærgerligt. Med hovedet, ven. Du har gjort det så godt. Der er ikke nogen, der nogensinde kommer til at slå den rekord der. Ej, det tror jeg sgu ikke på. Hold nu kæft, mand. Altså, du er stadigvæk så god. Det er virkelig godt spillet her. Der er ikke så meget tid til det. Men der er ikke nogen, der nogensinde kommer til at slå den rekord der. Den rekord, den er så sindssygt. Det er man vanvittigt på, mand. Der er ikke nogen, der har sådan en præcision før som dig. Jeg ved godt, det er sygt hårdt, ikke? Men prøv at tænk, hvor god du har været. Der er 80.000 mennesker, der ser med her. Prøv at tænk, hvor god du er, når 80.000 mennesker går ind for at se det. Så ved jeg godt, det er benhårdt, ikke? Men det viser bare, at man er den største i FIFA-game overhovedet. Når 80.000 mennesker kommer ind og kigger. Og ligger med 60.000 nu, ikke? Så er det altså, fordi man har været noget specielt, ikke? Og den er så sindssyg. Altså, den er virkelig, virkelig hård, ikke? Men rekorden her, den bliver aldrig nogensinde slået. Det tror jeg ikke. Det kommer ikke til at ændre på noget af det her, Anders. Du er stadigvæk verdens bedste. Som Agassi også skriver, kom igen, mate. Du ejer det spil her. Og ingen kommer til at røre rekorden. Vær stolt af dig selv. Ja. Det du har opnået her, det er fuldstændig vanvittigt. Helt enig der. Og den er simpelthen hård, ikke? Jeg synes, du takler det flot. Rigtig vel. Du er seriøst den sejeste. Det mener jeg sgu. Helt ærligt. Prøv at se, hvor mange bro du har mødt undervejs. Du har taget en efter en. En efter en har taget dem, stille og roligt. Og lukket med 100%. Altså. Og du har smadret dem alle sammen. Altså yeah. Det er ikke kun 2-0, det er ikke 3-0. Det er, altså du har været oppe og smadret pros 8-0, 9-0. Du græder med det største talent, FIFA-talent i hele verden, Anders. Og du er fucking dygtig, mand. Vi har tydeligt set, hvad du kunne det i hvert fald. Hold nu op, hvor er du god, mand. Det er bare ærgerligt at slutte her. Men ved du hvad? Der er ikke nogen til at slå, der er ikke nogen til at nærme dig overhovedet. Du kan også bare se i chatten, ikke? Der er så meget støtte til dig. Det er så flot gået, det du har gjort her. Du kan være så stolt af det her.